Så jeg er blevet cancelled igen for at sige, at en 18-årig pige med et body count på 12 måske ikke lige rigtig var min kop te. Eller det chokerede mig i hvert fald lidt, at det er blevet den nye normal. Så kommer alle de her pick me boys og kvinder, som siger, kvinder må have lov til at gøre, hvad de har lyst til. Prøv at selvfølgelig må man det. Man må have lov til at gøre lige, hvad man har lyst til, om man er kvinde eller mand. Ligesom jeg også må have lov til at have en præference, der hedder, jeg håber ikke min fremtidige kone har et body count på over 5. Det er helt okay. De fleste mænd med lidt succes og en standard har faktisk lignende krav med, at man har måske ikke lyst til, at hun har sovet med hele vennegruppen, ikke også, hvilket jeg synes er helt fair. Men jeg synes ikke, det er forkert at sige til kvinder, hey, have en standard, respekter dig selv, måske ikke sove med hvem som helst. Jeg synes faktisk, det er ret feministisk af mig at sige, hvis I vil høre sandheden. For hvad er det modsatte? Bare gå ud, sov med hvem du har lyst til, giv enhver taber chancen. Altså, have en standard. Altså mange af jer, I fortjener bedre, hvis I bare sætter standarden lidt højere for jer selv. Så I fortjener en, der gerne vil have jer, ikke bare for jeres kroppe, men også for hvem I rent faktisk er. Så jeg synes ikke, at man skal gå ud som kvinde og bare sove med en ny dude hver eneste weekend. Jeg synes ikke, det er sejt at have en eller anden rotation, hvor I har 5 forskellige drenge, og så, jeg glemte navnet på ham, hvor er du sjov. Jeg synes, kulturen er helt fucked. Jeg synes heller ikke, det er sejt, hvis man som mand er sammen med en masse. Jeg synes også, det er lidt ulækkert. Altså, have en standard. Men konsekvenser er bare større for kvinder. Lad os lade være med at lade som om mænd og kvinder er ens. Vi er lige meget værd, men igen, mænd har nogle præferencer, kvinder har nogle præferencer. Erfaring for mænd kan man argumentere, at det måske er en god ting, i hvert fald til en vis grad. Hvor erfaring for kvinder, jeg har egentlig ikke lyst til, at min kommende kæreste har alt for meget erfaring. Det er bare en præference, jeg har. Cancel mig, hvis jeg har lyst. Når jeg en dag får en datter, vil jeg sige det samme til hende. Lad være med at lukke en eller anden idiot ind. Ha' en standard. Jeg ved, mange også er enige med mig, men hold da op, jeg overrasker over, at der er så mange, der er uenige. Få en standard.